Jeg hedder Grete Bang Jensen. Jeg hedder Vagner Jensen. Jeg er 75. Jeg er 82. Vi har så været sammen i 55 år, altså kendt hinanden i 55 år, men gift i 54. Ja, det er nok. Det var, jeg tror, det var første gang, jeg var på besøg i Gretes lille lejlighed. Jeg kom kørende i min Skoda Octavia havde medbragt diverse ting. Jeg havde en major båndoptager, og så havde jeg en flaske vin, og så ellers hvad mig selv jo. Men det værste af det hele, det var, at jeg havde optaget en masse, gode smægtende sange på den her major båndoptager. Og da jeg satte den til, så steg der en voldsom røg op fra båndoptageren. De havde nemlig jævnstrøm derop. Jamen, så var der kun vibe tilbage, men det var heller ikke så ringe. Så der tror jeg, vi kysser hinanden for første gang. Det kan tænkes, ja. Nej, jeg gik ikke ned på knæ. Det gjorde jeg godt nok ikke. Nej, det gjorde jeg ikke. Det gik vi sådan ganske naturligt til. Skal jeg fortælle det? Jamen, hvis du har lyst. Ja, men det var så fordi, da jeg var færdiguddannet, så fik jeg et embede her i Kolind. Og hvor hun boede hjemme ved sin mor, og boede arbejdet her i Kolind. Og til mit embede, der hørte der en bolig. Han var meget vild med at få flyttet hjemmefra, efter ikke at have boet hjemme siden han var 16 år. Så var han kommet til at bo hjemme igen, som 26-årig, eller hvor meget han var, 27-årig. Og det var ikke sjovt. Så da han hørte, at der hørte bolig til mit embede, så kridtede han rigtig skoene. Så der fulgte bolig med. Det har ikke været så godt i hvert fald. Det tror jeg ikke. Vi har fundet ud af mange gode ting sammen. Og vores kemier, tror jeg, passer rimelig godt sammen. Der bliver sådan, hvad skal man sige, en vis rollefordeling, og den kan ikke undværes. Det vil sige, at i det øjeblik, en er væk, så bliver halvdelen arbejde ikke gjort. Det er ærlighed. Og ordenssans. Det er sådan set det væsentlige. Da du forlod mig første gang, kom din bror ud på gården og slog mig halv ihjel. Da du forlod mig en gang, krammede han mig bare. Så alting blev godt igen.
Det var også første anden gang, du tog børnene med. Frida, Gustav og Nelle Marie. Alle tre tog du med. Det er for mine børn. Jeg lærte Gustav at cykle. Han røg på hospitalet første gang med en brækket arm, og du mente, at jeg ikke var forsigtig nok. Jeg mente, at det var et uheld. Et uheld for at sætte skæbnen. Like roses we wither, wither away. With the anxiety of losing is here to stay. Jeg har brændt og brændt for at sørge over dig. Du var min kærlighed. Du var min flamme. Og ingen skov kan erstatte det lys derfra der kom. Hvil i fred, Maria. Hvil i fred. Hvorfor er glæden så kort? Ak, ofte er livet så meningsløst hårdt. Hvorfor dog stole på kærlighed? Og hvorfor dog smile derved? Og smilet bliver tårer, før solen går ned.